til Søren Espersen dagen efter valget, efter det svine nederlag. Dagen efter valget, så går Søren Espersen ud og siger, jeg har startet min egen YouTube-kanal. Og det er jo dejligt, når de ældre dele af befolkningen, de ligesom omfavner ny teknologi. Det er jo virkelig flot. Men hold nu kæft, mand. Jeg ved ikke, hvad han har tænkt sig. Søren Espersen, han sagde, at vi kommer til at holde øje med samfundet. Der kommer til at være nogle vilde sandheder på den YouTube-kanal her. Hold kæft, han skal larme noget. Er det ikke rigtigt? Altså, i forhold til Rasmus Paludans YouTube, altså, har I set noget af det, han lægger ud for fanden? Hvis man skal overgå det, hvis man skal have mere trafik, så er man nødt til at sætte ild til en muslim, simpelthen, ikke? Altså, for at få mere trafik. Man er ved at gøre noget vildt drastisk, ikke? Altså, jeg ved ikke, hvad Søren Espersen han har tænkt sig at gøre, men det kan være, han har tænkt sig at invitere Chili Claus eller noget af den stil, ikke? Og så bare se Søren Espersen lægge sig ind over en bordplade, en køkkenbordplade, ikke? Og så bede Chili Claus om bagfra og lige at mase sådan en djævle jalapenos op i rektum på sig selv, ikke? Og så kig lige i kameraet. Nu kommer I til at se, hvad der sker, når der kommer noget fremmed indenfor. Ikke? Altså. Jamen altså, vil han det, eller vil han det ikke? Det er et forslag.